Hov. Hey. Så. Nej, nu går jeg lige. Ja, kom så. Jeg går lige og ser, hvad der foregår. Ej, så skal jeg speak det. Det der med, hvis man tror, der er en sag, der er for lille til kineserne at gå op i, altså så tro grueligt fejl. De krævede, at den danske stat skulle rette et fucking så stop dog med det der! Hvem er det? Det ved jeg ikke. Jesus. Skal jeg gå ud og kigge? Nej, jeg går ud og banker. Ja, godt, det er godt. Hvad er der med dig? Nej, det var sindssygt. Det var tredje gang. Sådan. Det er jo Christianshavn. Vi er ikke i Istanbul. Nej, jo Christianshavn. Præcis. Det er værre. Vi dytter ikke. Det er værre. Vi dytter ikke i København. Vi mere end Istanbul herude. Fatligt. Nå. Må jeg lige se dig? Altså gå lige ud. Det vil jeg gerne se, hvor det ender henne. Hvis det kommer en gang, så ryger jeg ud. Altså som en mis. Kæft, jeg håber. Altså må gå ud og bede ham om at dytte en gang. Der skal vi have kamera på. Hold da kæft. Det. Ej, det var da latterligt. Jeg hoppede helt i stolen. Hov. Hey. Så. Ej, nu går jeg lige. Ja, kom så. Jeg går lige og ser, hvad der foregår. Ej, så skal jeg speak det. Velkommen her til Prinsessegade på Christianshavn, hvor 32-årig Esben Bjerre Hansen fra Silkeborg stiller til start mod en fragtmand, der har dyttet fire gange. Esben har i længere tid undertrykt sin egen vrede, men har nu besluttet sig for at kaste sig hovedkuls ud i det og lave Falling Down Michael Douglas-manden, og simpelthen bare gå amok. Indtil videre kan vi ikke høre noget her fra kommentatorpladserne, hvor vi sidder, men vi kan i hvert fald fornemme, at bilen, der før var i tomgang, nu lige så stille begynder at køre fremad. Det kunne tyde på, at der var et skred i udviklingen, eller måske bare, at man prøver at flygte fra Esben, der har trukket skarpt slagtøj op af bukserne. Flere mennesker er Prinsessegades første og anden sale, der kigger ud nu med en arm i karmen. Nu kommer han tilbage. Var det det, Esben? Jamen, jeg har fået orden. Du har fået orden? Det var en eller anden... Og slå nogen ihjel? Klassisk flyttemand, der bare har parkeret fuldstændig absurd. Kører modsat på en entræt. Nu er der en hund, der blander sig. Nej. En lille hund, kan jeg høre. Det er en lille møghund. Der står, jeg kan også se, at folk står op i... Prøv at se hunden, der står op på første og kører ned. Ja, du mener selvfølgelig manden. Der er så ikke derude. Christianshavn er stadig Christianshavn. Christianshavn holder det super, ikke? Hvis man er lidt nervøs for det med gentrificeringen til overhånd, så kan man altså lige komme herud. Der er råd til at bo her. Jamen, den der bygning, der er altså god pris. Social ejendom. Det er leje. Jeg tror, det er leje. Det er leje. Og han har jo lejet der siden 62. Jamen, det er han betalt sikkert 55 om måneden. 600 kroner om året. Præcis. Ja, det var en flyttemand. Det var en flyttemand, der bare havde parkeret, så han spærrede hele den entrætte gade. Så det er bare super. Det er ufatteligt, hvor dårlige folk er til at køre bil. Jeg synes, der var... Nå, du havde været inde til Jokeren 70 mm i en pæl. Ja, der kom en muse ind og sagde, nu bliver det rigtig godt, og god fornøjelse. Ja. Og vi så den. Ja.